Vand er blevet en af klodens største udfordringer. For eksempel er det vurderet, at det samlede vandforbrug i verden med en uændret administration, det vil sige business as usual, vil stige fra 4.500 milliarder kubikmeter til 6.900 milliarder kubikmeter i 2030. Det er mere end 8 millioner gange mere end den samlede danske vandforsyning, og samtidig er det mere end 40% over den tilgængelige kendte ferskvandsressource. Og gabet på de 40% skal lukkes på 3 måder. Det skal lukkes gennem en ny vandforvaltning, vandbesparelser og vandeffektivitet og ny teknologi. Og lige præcis de 3 indsatsområder udgør grundlaget for vores vision om fremtidens vandrådgivning. Og det er også gennem vand, at vi først mærker klimaændringerne, når byer, industrier og vores afgrøder bliver oversvømmet. Og i GrundMe, der har vi den grundlæggende opfattelse, at vand skal ses som en ressource. Det gælder også, når det gælder forebyggelse af klimaændringer, effektivisering af vandforsyning og miljørigtig håndtering af spildevand. Og en del af vores vision for fremtidens vandrådgivning er, at hver løsning altid skal løse mere end et problem. Og lige præcis inden for vandområdet har vi en unik mulighed for at udnytte vandet, både som drikkevandsressource og en energiressource, og faktisk samtidig skabe flere bynære naturområder, når vi tænker klimaløsninger og udnyttelse af regnvand ind. Og den energimæssige udnyttelse af vandet, det gælder lige fra vandet hentes op fra boringer, til det ender som spildevand i kloakkerne, og videre på rensningsanlæggene, og selvfølgelig ikke mindst udnyttelse af slammet fra rensningsanlæggene til f.eks. varmeproduktion. Vi har i GrundMe et stort ønske om at udvikle os sammen med vores kunder og partnere gennem visionære projekter. Og det gør vi blandt andet i Bangladesh i Dhaka ved at forbedre drikkevandssituationen for mere end 8 millioner indbyggere. Vi arbejder på at give Dhaka et teknologiløft, så borgerne får rent vand, bedre hygiejne, fordi myndighederne hurtigere når høje standarder for god vandforvaltning. Og netop god vandforvaltning er et af de områder, som GrundMe har sat ekstra fokus på. Det gør vi gennem samarbejde mellem vores dygtige internationale vandeksperter og projekterne, vi har verden rundt. Og det har blandt andet betydet, at GrundMe er førende omkring en række nye teknologier til kvælstoffjernelse, energireduktion og fosforproduktion på renseanlæg. Det er en del af vores vision, at fremtidens renseanlæg faktisk producerer mere energi, end de bruger. På drikkevandsområdet er vi sammen med nogle partnere ved at ændre de kendte standarder for hurtig måling af bakterier i vand. Faktisk vil vi gennem at kombinere disse målemetoder og strømningsmodeller, der vil kunne kende vandkvaliteten før en forbruger drikker af vandhanen. Og normalt tager det altså 3 dage efter vandet er drukket, før det analyseresultat foreligger. Du er meget velkommen til at kontakte mig, hvis du vil høre mere om GrundMes projekter, hvis du har en opgave, der skal løses, eller hvis du selvfølgelig har lyst til at blive en del af vores voksne team af eksperter på vand.